Vi er med til loppemarkedet med genanvendeligt elektronisk udstyr. Er det nummeret på den her 0767? Ja, det er rigtigt. Ja. Alt lige fra elektriske haveredskaber og fladskærme. Den bruger du på en 100 kr. Hun bliver lykkelig, den lille pige. Det gør hun. Til brugte keyboards. Loppemarkedet, der blev afholdt hos Odense Renovation på Snapindgården i Bolbro, er en del af et større forskningsprojekt, der skal afdække mulighederne for at skabe en ny form for cirkulær økonomi, hvor genbrug og genanvendelse tager hensyn til miljøbelastninger og klimaforandringer i en verden, hvor en voksende global middelklasse tager på klodens ressourcer. Henrik, hvad får du ud af sådan en dag her? Jeg får i hvert fald set, at der er rigtig, rigtig mange, der gerne vil købe brugte sager, for der står jo mange, mange hundrede mennesker udenfor og står med, da vi åbnede, og det har været rigtig sjovt og ret overrumplende. Henrik Wenzel, der er professor i cirkulær økonomi ved Syddansk Universitet, har i samarbejde med TV2 Fyn og 4 fynske kommuner bedt de fynske borgere om at aflevere deres kasserede elektroniske apparater på lokale genbrugsstationer for at finde ud af, hvor meget der kunne genanvendes. En opfordring, der gav et overraskende positivt resultat. I løbet af 2 weekender i november blev der indleveret op imod 2.000 brugte elprodukter, masser af mobiltelefoner, strygejern, en dyr BAO-pladespiller, støvsuger, fladskærme og PC'er, som efter en grundig gennemgang viste, at 80% var en sådan stand, at det stadig kan bruges. Ting går i stykker, fordi at de ikke er designet ordentligt, og det skal designes bedre fra starten af. Det skal også gøres nemmere at reparere ting. Det skal for eksempel designes det, vi kalder modulært, sådan at det er meget nemt at udskifte en enhed. Og så skal reservedelsmarkedet til sådan nogle produkter gives frit. Der er desværre en monopol rigtig mange steder på eksempel IT-udstyr. Så en reservedel nogle gange koster lige så meget som et nyt produkt, og så er det jo klart, at det ikke bliver repareret. Det er simpelthen for dyrt at reparere, men det behøver ikke være sådan. Og det kan man også gå ind med noget lovgivning og standardisering og gøre det mere frit og nemmere at gå reparere. I dag bliver omkring 50 millioner tons elartikler skrottet uden at blive genanvendt, samtidig med at elskrot er den affaldstype, der stiger mest. Et tydeligt billede på, at vi i vores del af verden har opbygget en smid væk og køb nyt kultur, der kan være svært at komme til livs, også fordi der er mange penge at tjene på hele tiden at lancere nye og smartere udgaver af for eksempel mobiltelefoner. Der er simpelthen så god forretning i det her. Hvis man tager et billede så for 30 år siden, der havde en familie, der hvor jeg var med mine forældre, var vi 4, og en fastnettelefon. Ikke? Og den fastnettelefon, den holdt mindst i 20 år. Vi har sågar nu her i 2018 fået fastnettelefoner ind, der jo stadig virket, hvis ellers nettet var der stadigvæk. Så delte 4 personer en telefon i 20 år, og nu har hver af de her 4 i familien en telefon, og de udskifter den hver andet år som gennemsnit. Så det er altså de samme 4 personer, i løbet af de 20 år, de har jo så 40 telefoner i stedet for den ene. Så det er 40 gange flere telefoner, og så er vi blevet flere mennesker også, så det er vi oppe på 60 gange flere telefoner end for 30 år siden. Og det er jo fantastisk at levere til sådan et marked. Og for enden af hele det her marked, der står det, der hedder en shredder, en kværn. Og kværner det i stykker, når det bliver afleveret, så er det væk, og så er der plads til nye. Og gennemløbstiden på markedet bliver mindre og mindre, så det er jo en utrolig god forretningsmodel. Så derfor er det gode spørgsmål også, hvad der skal til for at skabe bedre forudsætninger for mere bæredygtige forbrugsmønstre, hvor elektroniske apparater kan repareres eller genanvendes til gavn for både forbrugerne, men også miljøet og klimaudfordringerne. Der er jo ikke ret meget i dag, der ikke er reguleret et eller andet sted. Og standardisering, det virker. Når først virksomheder går ind i det og siger, okay, så standardiserer vi, og det samme gælder for alle, så går der ikke ret lang tid, så er hele det produktmarked ændret. Vi så det for støvsuger omkring 2013 og 14. Støvsuger var det sidste produkt i husholdningen, der ikke havde de her A-mærkninger og energimærkninger som sådan, ikke også? Og dengang før den tid, der var det stadigvæk en sjovere af en motor, der var en god støvsuger, hvis den havde 2.000 watt eller hvad den havde, ikke også? Men så begyndte man at indføre de her energimærkninger og så videre på støvsuger også, og så faldt energiforbruget til under det halve i løbet af et år på hele støvsugermarkedet på en gang. Så man kunne sagtens, men der var bare ikke noget incitament til det. Jeg kan se, at allerede nu er der rigtig mange steder, der har lagt mange ting frem på bordene. Og så kører vi nu
10 minutter, hvor man kan byde hinanden op på de computer, der er lagt frem. 630. Hvad siger du? 640. Men tilbage til søndagens loppemarked hos Odense Renovation. 40 kroner. Hvor der var en overraskende stor interesse for brugt elektronisk udstyr. Så det sidste spørgsmål i denne omgang må være, om det for alvor kan batte noget i forhold til miljø- og klimaforandringer, hvis man kan skabe nogle systemer, der fremmer genbrug og genanvendelse. 700. Hvis du står med din mobiltelefon i hånden, og den vejer 100 gram, eller hvad sådan en vejer, så skal du regne med, at der er gået måske 100 gange flere materialer og ressourcer til at lave den. Den indeholder næsten 80% af alle de der stoffer, vi har i det periodiske system. Og de skal jo alle sammen drives ud fra miner og raffineres op osv. Der går tons og er der tons af materiale til at lave de her ting. Og vi bruger jo rigtig, rigtig meget af det. På sigt der kan vi lave det hele om til at køre på vedvarende energi og være produceret af CO2, og metallerne skal vi nok få genbrugt. Så du har også en verden, der kan blive mere cirkulær, men med nogle lidt større loops, hvor det er stofferne, du får taget ud af atmosfæren, når du har smidt dem ind og sådan noget igen. Det kan du godt. Men det, der er nogle år til, men så inden da skal vi se, om vi kan genbruge mere. Du var put på den her, ikke? 300. Free Lighter-kampagnen, der indsamlede, behandlede og videresolgte brugt elektronisk udstyr hen over 3 weekender, fik stor interesse fra et par tusind fynboer, der både fandt deres kasseder elektronik frem fra gemmerne og mødte op for at byde på det, der var genanvendeligt. Så noget tyder på, at der er basis for at etablere mere bæredygtige, cirkulære økonomiske kredsløb i fremtiden. Ja, det er et godt arrangement, godt formål, Stefan, vi smider ud. Der er altså potentiale for at sælge brugte ting, fordi alt det her det var noget, der ville være røget i kværnen ellers jo. Og nu bliver det solgt stort set det hele. Ikke det hele, men altså over halvdelen i hvert fald allerede nu. Hvor vi stadigvæk har halvanden time igen, så der er virkelig et marked for det, det kan man da se.